24.7. og vi er på vej ind til Faaborg. Og Signe er lige lidt presset, fordi hun er lidt tør for strøm, og hun havde 10% tilbage. Det er frygteligt, når teenagerne vil være tør for strøm. Vi sejler ud for Lyø. Der er cirka 140 både på natten, som lige rundt om os. Som er talt efter. Fantastisk vejr. Lige før vi skal have en rykker her næste par dage, så vil jeg valgt at gå på Faaborg, eller til Faaborg, for ikke at ligge i en eller anden lille skodhavn, hvor man ikke kan være over en båd. Så vejret er fantastisk, vejret er fint, vi har fået D-Ride på, kører lidt for motor også, og så kommer vi ingen vegne. Det er først begyndt at lufte en lille smule nu, så ellers er der slet ingen vind vejret overhovedet.